I 2025 ruller Hovedstadens Letbane ud på sin første tur. Med 29 nye stationer kommer letbanen til at binde hovedstaden sammen på tværs og giver bedre mulighed for alle, der færdes langs Ring 3. Men hvad sker der fra nu, hvor byggeriet går i gang og indtil hovedstadens nye letbane står færdig? Hvordan bygger man egentlig en letbane? Byggeriet foregår i tre faser. Det forberedende arbejde, anlægsarbejdet og byggeriet af selve letbanen. Lad os kigge nærmere på de tre faser. For at kunne bygge letbanen skal der først gøres klar til den. Jordbundsforholdene skal undersøges, og nogle bygninger skal rives ned eller bygges om. Og så skal der naturligvis flyttes tusindvis af rør og ledninger i jorden. Det er blandt andet gasledninger, kloak- og varmerør, strøm- og telefonkabler, som skal lægges andre steder, før man kan gå i gang med gravearbejdet. Ledningsomlægningerne udføres af dem, som ejer ledningerne, eksempelvis HFOR, TDC og Radius. Når det forberedende arbejde er slut, går selve anlægsarbejdet i gang. Her udvider vi vejen og ombygger kryds, så der bliver plads til både letbane, biler, cyklister og gående på strækningen. Der skal også bygges nye broer og forskellige typer konstruktioner, for at letbanen eksempelvis kan komme over andre veje og baner. Dette arbejde minder om traditionelt vejarbejde. Herefter bygger vi selve banen. Det vil sige, at der skal lægges skinner og bygges stationer. Letbanen kører på el, så der skal også sættes kørestrømsmaster og ledninger op. Når banen er bygget, skal de første letbanetog ud og testkøre på strækningen. Disse test er afgørende for, at vi kan få den endelige godkendelse til at åbne letbanen for passagerer. Der vil være én letbanefører i hvert tog, og hvert tog kan rumme ca. 260 passagerer. Det svarer til passagererne i ca. 4 bybusser. Letbanen kommer til at køre hver 5. minut i dagtimerne, og hver 10. minut om aftenen og i weekender. Hvis du vil vide mere om hovedstadens nye letbane, de 29 stationer og områderne langs letbanen, kan du altid kigge ind på vores hjemmeside dinletbane.dk.